Så jeg vil anbefale dig til alt og alle, og det gør jeg også. Og når jeg er blevet mødt af folk, der har spurgt, jamen, har det ikke været dyrt, og det har du også brugt nogle penge på? Ja, men jeg havde fandme heller ikke tjent de penge, jeg gør i dag, eller haft de kunder, jeg har i dag, hvis jeg ikke havde haft Malene ved. Hej Amalie, og mega fedt, at du vil være med til at lave et interview omkring hele vores samarbejde og Get Shit Done, og hvordan vi har løftet din forretning og dine resultater. Men Amalie, vil du ikke lige introducere dig selv, for jeg tænker, at du er langt bedre til, end jeg er. Så hvem er du, og hvad laver du? Jeg hedder, som sagt, Amalie, er 28 år gammel og har mit egen rengøringsvirksomhed, Luksusren, som jeg stiftede i oktober 2023. Ja. Og Amalie, nu har vi jo kendt hinanden efterhånden et godt stykke tid. Hvor stod du hen, før du valgte et samarbejde med mig? Der havde jeg faktisk slet ikke en forretning. Jeg rakte ud til dig første gang faktisk allerede inden jeg gik i gang. Jeg var meget i tvivl om, hvad jeg skulle, og var meget usikker, og altså min familie var jo altså en stor del af det dengang, og kom med mange gode råd og sådan noget. Men du har jo faktisk været med helt fra opstarten og igennem de første kunder, og altså hele den første kunderejse i min forretning. Så du har jo været en kæmpe del af det allerede fra starten af. Ja, jeg husker stadigvæk den første gang, du ringede til mig og havde fundet mig på Instagram. Og ja, så lidt rådvild. Men en af de ting, som i hvert fald jeg ser, at du har gjort helt rigtigt fra start af, det er, at du har købt ind på ligesom at sige, jamen jeg vil nå mit mål. Jeg skal ikke bare have en lille god forretning, og så tror jeg, at det, der jeg ikke selv kan, det finder jeg ud af hen ad vejen. Men rent faktisk committed dig til det. Og en løsning, og det var også en af de ting, der gjorde, at du allerede fra start af faktisk havde forretning. Og ret hurtigt også fik sat retning på din forretning, så vi fik luet lidt af de ting ud allerede fra start, som vi jo egentlig ikke fik de resultater på lang sigt, så kunne vi gerne have. Hvis vi sådan siger, at hvilke udfordringer havde du før vi samarbejdede i forhold til at skulle starte den her forretning? Og, Jamen, altså jeg ved, hvordan man gør rent. Altså det var jo det udgangspunkt, jeg havde. Det der med at drive forretning, vidste jeg jo ikke ret meget om. Jo, mine forældre har været selvstændige i mange år, og havde også andre familiemedlemmer, der var selvstændige, men havde jo ingen baggrund for, hvordan man overhovedet driver en forretning, så det var jo også et tilvalg fra min side at sige, at jeg investerer i det fra starten, for at gøre det rigtigt fra starten, så jeg ikke er ude og brænde en masse af på noget, jeg ikke aner noget som helst om. Så hele udfordringen har jo lagt i, at hvordan driver jeg overhovedet en bæredygtig forretning? Altså, ja. Og der er du jo, altså, du har jo om nogen bare fulgt en step-by-step-proces i at få bygget de ting på, der ligesom har givet mening i din forretning, og ikke fået investeret i ting for tidligt, som givet mening. Ja, fuldstændig. Hvilke resultater er der sådan, altså, hvordan går på nordjysk i forretningen? Hvilke resultater du skabe på et halvandet år? Altså, da vi havde vores første møde i starten af december 23, der spørger du mig om, hvornår skal vi så have den første ansat? Og jeg var sådan, ansat? Jeg skal fandme ikke engang have en ansat. Altså, hvad snakker du om? Jeg skal bare være mig. Og i dag beskæftiger jeg 4 fuldtid ud over mig selv. Og det er altså sket på 1,5 år. Og vi har ikke været i gang med noget dyr markedsføring, eller kæmpe annoncekroner, eller noget som helst. Det har været benarbejde, og det går okay. Ja, og lige præcis det der med markedsføring. Altså, et er jo altså selvfølgelig og markedsføring, som man betaler for, og det er jo helt fint. Men vi var ikke rigtig kommet dertil nu, fordi hvad var lige med de der LinkedIn, som Amalie jo ikke skulle det der i hvert fald? Jamen, altså, jeg troede, at jeg bare lige skulle drive min forretning lidt fra Facebook, og så var det fint nok, og så sagde du, at jeg skulle fandme tage mig sammen og skrive et opslag på LinkedIn.
Og det gjorde jeg, og så skrev du en del opslag for mig, som jeg jo kunne lægge op og skulle lære hele den retorik, og hvordan begår man sig, og du gav mig en masse værktøjer til, hvordan jeg skulle række ud til folk, og sådan nogle ting, og det har jo gjort, at jeg har fået et kæmpe netværk i dag, og høster primært min forretning igennem LinkedIn, og det netværk, jeg har fået, og har jo også udvidet et personligt netværk derigennem, som er med til at skabe forretning, så det har jo været den vildeste selvværdsrejse igennem det der, fordi jeg stod jo bare og tænkte, hvem fanden gider at høre på mig? Og hvem gider at lytte til mig? Hvem gider at tage mig seriøst? Og jeg er et helt andet sted i dag, og er bare sådan, det er jeg fandme bare styr på. Har du fra en af tingene, det er jo den person, som du var, ligesom før vores samarbejde, altså den person, du er blevet til. Altså du er gået fra at være en lille, jeg starter lige at prøve lidt at se, hvordan det er at være forretningsdrivende, altså have min lille business, til rent sagt at være en erhvervskvinde. Du er jo også deltagende i erhvervsnetværk, og det går vist heller ikke helt skidt. Nej, det har jo boostet mit selvværd på flere områder, og i dag er jeg jo heller ikke bange for at stille mig op for en forsamling og fortælle, hvem jeg er, og hvad jeg laver i min forretning, og sådan nogle ting, hvor det havde jeg ikke gjort for 1,5 år siden. Altså, jeg kunne ikke drømme om det, og var sådan lidt, det er slet ikke noget for mig, og det skal jeg ikke bevæge mig ud på. Så en ting har været investeringen i min forretning, noget andet har været investeringen i mig personligt. Fordi hvis ikke jeg voksede med opgaven, så kunne forretningen heller ikke. Nej. Og man er bare sådan, at folk sådan, har du bare været heldig hele vejen igennem? Har du uden udfordringer? Nej, det har kraftedeme ikke været held. Jeg har haft armen i gips, og har stået ud og gjort rent med en handske over en gipshånd, og har ikke holdt en feriedag i 1,5 år, og har knoklet morgen, middag, aften og nat, og det har været på bekostning af enormt mange ting, og der er ikke noget af det, jeg ville have gjort om. Nej. Altså, jeg kan huske, at jeg skrev til dig en dag, hej Malene, bare lige sådan, så sidder jeg på skadestuen, og jeg ved sgu ikke lige, hvornår jeg kom til at gøre rent igen. Og så var du sådan, jamen det må vi jo finde en løsning på. Kan du arbejde igen i morgen, eller hvad? Fordi din forretning, den kører bare videre. Og det har jo også været med til, at du engang imellem har mindet mig om, at jeg jo altså ikke kan klare det hele selv, og at jeg også er nødt til at få noget personale, for det hele, det kan ikke ligge på mine skuldre. Jeg har bare meget tilbageholdende til at starte med, og var sådan, ej, det skal vi ikke, og der er ikke nogen, der er god nok til det her andet end mig selv, og det kan min forretning slet ikke bære, så du har jo også været med til at skubbe mine grænser. Ja, præcis. Og der er noget, du har været god til, så er det at få taget de der step frem, altså get shit done, og få uddelegeret ret tidligt i din proces, men stadigvæk med styring altså på rettet. For et sidste ansættelse, du har gjort altså, til kæmpe cadeau i at få gjort det ordentligt starten af, og også gøre det med en tryghed, så du rent faktisk en dag driver en forretning, hvor at dem, der er der, når du ikke er der, de gør arbejde lige så godt, som du selv gør. Ja, det har jo været bare det at få styr på processer og overlevering, og det hele har jo været op i mit hoved, og jeg har jo bare tænkt, det har jeg jo bare styr på, hvor du har jo været god til lige at holde mig ind, og være sådan, tror du ikke lige, vi skal lige have styr på det her? Nej. Og vi skal altså lige have styr på din forretning, inden du bare kører totalt ud over marken. Fordi ellers så er der gået totalt ADHD i den. Altså, overblik, det har jo været en stor del af det, og så fokus i løbet af den her periode. Altså, ellers har du ikke kunne skabe de resultater, som du har gjort på så kort tid. Slet ikke. Hvorfor valgte du lige præcis mig, og det her samarbejde? Jamen, det der jo ikke er så mange, der ved, det er, jeg har jo faktisk kendt til dig i en del år, kvæg af din tidligere forretning. Min mand sådan set var DJ på et af diskotekerne, og
havde kendt også en anden, der havde været i et forløb med dig under corona, igennem ansættelse på diskoteket, og har jo hørt mange veje, at du er en af de vildeste mennesker, folk nogensinde har mødt. Altså, og har jo fulgt med på din Instagram i rigtig, rigtig lang tid, og jeg var fyldt op af gode råd fra familie, der mente det godt om mig, men ikke sat min forretning først. Og så er jeg jo sådan en, så er der ikke så langt fra tanke til handling, og så skrev jeg var sådan lidt, hey, hjælp mig. Og jeg har aldrig fortrudt det. Det var det helt rigtige at gøre. Og jeg ville gøre det samme i dag, hvis jeg skulle gøre det om. Det er jeg jo glad for. Hvad har gjort den største, ikke om der er én ting, der har gjort den største forskel, men hvad har gjort den største forskel for dig i at vælge at investere på den her måde, i at starte en forretning op og vores samarbejde? Jeg er meget, meget glad for, at jeg gjorde det fra starten. Jeg var jo tvunget til at tjene penge for dag 1, fordi jeg havde jo ligesom investeret i forløbet med dig, men det gjorde også, at der blev lagt en linje fra starten. Det var ikke, så kører jeg i 2 år og prøver selv, og så får jeg dig med, og så skal vi retænke hele forretningen. Vi kunne gøre det, som jeg gerne ville fra dag 1, men med struktur. Og mit bedste råd til alle andre, der overvejer at starte selv, det er at investere i det fra starten. Fordi man kan ikke det hele, man ved ikke det hele, og der er sindssygt meget, man ikke tænker over, fordi man starter jo en forretning, fordi det, man laver, kan man godt lide. Der er også bare hele forretningsdelen af det, og det har været det bedste, jeg har gjort, uden tvivl. Ja. Så at få dig med fra starten, var den bedste beslutning, og jeg er jo glad for, at du efter 1,5 år ikke har sluppet mig hele tiden. fordi så er der bare nye ting, man skal forholde sig til, når man får ansatte, og man vækster, og man får større kunder, og kundekontakter, og hele den kommunikationsdel og sådan noget. For igen, jeg har styr på at gøre rent. Alt det andet har jeg jo skulle lære undervejs, og der har du været en kæmpe støtte, og har altid grebet mig, når jeg har tvivlet. Altså, ja. Normalt. Det er jeg jo mega glad for at høre, og jeg er jo bestemt også glad for, at vores samarbejde stadigvæk var ved, og som jeg sagde til dig for allerede fra starten af, du bliver vild, og du er allerede vild, og de planer, som vi lagde for 1,5 år siden, dem har du i noget way nu. Ja. Og allerede det, som vi satte som årsmålet her i år, ja, det har du også nået nu. Og ja, det må man sige. Det går okay. Ja, det går okay. Men det kan du sgu takke dig for, i at have snuden i sporet og have fokus, og du knokler benhårdt for det. Selvfølgelig giver du også en gas over mængden, men det er jo også nogle gange det, der skal til for at skabe de resultater, vi i virkeligheden gerne vil have. Ja, fordi det har jo, da jeg startede op, tænkte jeg jo bare, at jeg skulle være mig selv, men du var jo også god til at minde mig om, at det er også fint nok at ville være sig selv, men hvad så? Hvad har du så tænkt dig? Ja. At jeg lå der med hånden i gips. Og det har været den bedste investering, og det vil være den bedste investering, jeg nogensinde har lavet og kommer til at lave i mig selv og min forretning. Vildt fedt med det. Og med lige sådan, falderættet, bare lige for. Kunne du anbefale nogen andre at gøre en investering i sig selv og i sin forretning, eller i de performance-mål, man nu har, man gerne vil opnå? Ja, og jeg vil anbefale folk at gøre det så tidligt som muligt i deres forretning. Jeg ville have været ked af først at have fået dig ombord. Længere hen, hvor man måske tænker, okay, nu har jeg mere økonomien til det. Det er en investering, men de ting, du har lært mig, dem kan jeg jo også bruge om 10, 20, 30 år. Det er jo ikke fordi, at bare fordi vores forløb stopper, så stopper al læringen og alt det know-how, du har givet mig. Så jeg vil anbefale dig til alt og alle, og det gør jeg også. Og når jeg er blevet mødt af folk, der har spurgt, jamen, har det ikke været dyrt, og det har du også brugt nogle penge på? Ja,
men jeg havde fandme heller ikke tjent de penge, jeg gør i dag, eller haft de kunder, jeg har i dag, hvis jeg ikke havde haft Malene ved. Og det må jo være det største kompliment til, at man har taget et rigtigt valg i sin forretning. Lige præcis. Jamen, Amalie, tusind tak, og heldigvis så stopper vi jo ikke her. Vi har jo stadig more shit to do.